Jeg vil have porter. Ja. Hvad er det, du har der? Det er rigtig fin en, den der. Ja. Du har så mange kærester. Ikke det? Han der har ikke så mange kulturer. Du får lov for stumpen hver dag. Ja. Ikke det? Jo, det er rigtigt. Du er nok, du. Ja. Du skal holde med ham. Hvad er det, du har på din hat der? Hvad er det der? Hvad er det der? På din hat? Nå, så. Okay. Ja. Så vil jeg have lidt skæg af. Ja, du har lidt skæg, så får du rigtig mange piger. Bare tag et billede af ham. Skal jeg må jeg godt tage et billede af dig? Ja, det må du godt. Okay, så gør sådan her. Kan du gøre sådan her? Ja, sådan, Marker. Yeah, that's the style, Så kører det. Du må også køre det. Okay. Du må bare passe dig til. Ja, sådan. Gør sådan her. Det skal man billede, det der. Sådan der. Tag et billede med. Nej. Okay, skraldkøj. Det var det. Det var det. Det var det, vi havde for dig. Det er vi også. Tak. Siger vi tak for i dag. Tak. Vi ses. Vi ses.